med en dårlig rod der sidder og går ondt. Den skulle være dobbelt så stor, så den er knækket af. Okay. Så det er sådan en stump, der sidder og strider. Og den her, den siger han også, at når jeg rører ham her, så gør det jammerligt ondt heroppe. Okay. Det kan godt se, så siger han af. Ja. Og det er fordi, der er noget læsion, og det bløder også heroppe. Så de der 2 tænder, de er ikke så gode. Okay, så det skal fjernes, eller hvad? Det her, det er lidt mere tandsten. Det er egentlig bare lidt tandsten, og det er godt at få af. Okay. Men det er ikke fordi, det gør ondt. Men det er de her 2 tænder. Ja. De er ikke så gode. Den her ser noget pænere ud. Den har han ikke noget med at røre ved. Der er ikke noget tandpille, der bløder. Og den her nede, den er væk. Den har han mistet tidligere. Okay. Så og det her, det er lidt tandsten. Det er ok. Det er ikke så farligt. Så den der, måske der er en... de der 2 der. Ja. Så man heller ikke synes, jeg kan lide at røre ved. Okay. Så man kunne overveje, at vi skulle have ham bedøvet og taget dem der ud. Okay, i dag, eller? Nej, ikke i dag. Okay. Men så er det nemlig en formiddag, hvor man gerne vil låne ham og bedøve ham, og så tage de der 2 tænder ud. Okay, må jeg lige ringe til min mand? Og så klarer han sig jo fint uden det, når det ikke går ondt længere. Men det er rigtig nok, at den der, den er dum, og så er den der også. Okay.